Vent lidt. Hvis vi kan få... hvordan fikser man et forelsket hjertes musikvideo op på 2.000 views, så kommer der 3 musikvideoer op i oktober. Så jeg håber, vi kommer til det. Kom så! Hvad så alt sammen med den her video? Vi spiller Five Nights at Freddy's! Igen, ja! Yeah. Den her gang har vi desværre ingen fra Vind eller Rune med os. Ja, men det kommer snart. Altså, hvad for Vind kommer snart. Og så kommer Asbjørn også med, og det der pisse trouble, altså. Jeg spiller. Nu er det min tid at spille, og det kommer meget til Asbjørn, og jeg glæder mig ikke rigtig, så lad os komme i gang. Okay. Jeg har optaget, ikke? Ja, du. Den er i gang. Godt. Hold kæft! Fuck, men vi alle var mega bange. Ja, jeg har virkelig prøvet på det noget. Ja. Hvad myter med det opkald? Det ved jeg ikke. Åh nej, chica er ude. Åh nej. Hvad er der noget der? Fuck, chica er allerede. Hvad fanden? Vil du lige tilbage? Ja, please. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught, and want to avoid getting stuck into a Freddy's... Altså, jeg glæder mig til en eller anden hardcore, der vil selv kan gennemføre den her bane her. Ja, ja. Fuck. Okay, I'll leave you to it. Hold nu kæft, mand! Jeg snakker til telefonen! Rumvisteren er egentlig godt nok en lille pussy. Sorry to say, men han ikke ville spille Five Nights at Freddy's. Ja, det synes jeg også. Det synes ikke mig. Jeg har fucking spillet 3 gange nu, og døde 3 gange. Jeg er ikke klar til eneste bane en gang. Men hvad fuck var det for nogle lyde, jeg hørte? Åh, kameraet cuttet, kameraet cuttet! Fuck, jeg var gammel, mand. Jeg sagde det jo. Jeg forstår ikke, hvordan Rune kan være så iskold på det der. Kan jeg lige lukke? Jeg ligger så den anden dør skal lige lukkes. Lad lukke den her. Nej, der er åbnet stedet. Ja, sorry. Ja. Prøv at sikker? Ja, for fanden. Hun står derude. Hun står derude. Ja, hun står kraft derude. Ja. Det er jo kun klokken 1. Ja. Åh. Må du væk? Gå tilbage efter hvor hun var. Op ad gangen. Ah! Jeg sagde det. Jeg fucking sagde det jo. Jeg kunne ikke nå at skide. Fucking var derinde. Og det er jo kun... Klokken var kun 1 år. Ej, mand! Lortespil! Ja, det... Hvordan fuck kan vi ikke komme længere end den her lortebane? Jeg sværger det også til, at det tog bare sådan en måned at blive færdig med den tredje bane den gang. Ej, ja. Like, subscribe, altså.